Hej og velkommen til Op i Japaner. I dag der bliver det noget anderledes, noget som vi laver i dag. Ikke vil I gøre? Jo, fanden jo. Luk. Første video. Første video på Facebook med vores face on. Eller nok ikke mit, fordi jeg har lagt en anden op, som jeg har slettet. Nå, men vi har fået nogle spørgsmål, som vi vil svare på. Okay? Ja. Nå. Første spørgsmål. Har Emil været lun på Caroline Pejbjerg? Hun er dejlig. Næste. Er I jomfruer? Nej, jeg gjorde det med din mor i går. Ej, sorry. Nej, du vil ikke svare. Jeg skal jo nok nyse der. Okay, jeg gjorde det med baby. Jeg gjorde det med Bjarne og Emil. Sorry, Jasmine. Næste spørgsmål. Knipper I tit? Det gør vi meget. Også i aften. Også i aften. Også i aften. Tre drenge. Og vi skal alle sammen have et hul. Det bliver sjovt. Næste. Okay. Kom der et mere sådan seriøst lidt. Jeg siger ikke, at de andre de ikke var seriøse, men de var måske... Okay, stop bare. Hvorfor laver I videoer? Fordi at det er sjovt. Vi ville ikke lave video, hvis vi ikke synes det var sjovt. Ja, det er så også mit svar. Ja! Hvis vi ikke... Vi vil jo lave video. Ja! Vi vil lave videoer, fordi vi har lyst. Og fordi det gør os glade inderst inde. Og måske også lidt nede i tissetrollen. Nå, ja. Kommer der andet? Et meget, meget seriøst spørgsmål. Ja, og vi er virkelig glade for at få det. Ja. Kan I lige pick? Åh, for satan. Ja. Om vi kan. Det kan vi. Den der. Ja. Og Bjarne står over. Munus. Osma. Jeg beder til alle om det, du kan. Giv mig. Ej, vi er ikke til pick. Vi er ikke til pick. Vi er ikke bøder. Vi er til pick. Ikke ligesom din far. Okay, næste spørgsmål. Paprika med løg på. Kom, næste spørgsmål for fanden af. Paprika på. A bøsser. Næste spørgsmål. Ice tea. Ja. Stop, pis. Næste spørgsmål var. A bøsser. Ja. Fuck, jeg har ej. Som svaret, vi har gay sex. Every night. Oh, okay. Næste. Jeres første crush. Vil du starte? Okay. Det var en, jeg mødte på camping, da jeg var 13 år. Okay, du gør. Navnet er Sara. Ja. Mit, det var... Pioner. Hvad fanden der? Det er sgu da cornflakes med fucking... Ja, næste. Ja, kom i gang. Svar på det. Svar på det nu. Okay. Min første crush, som var min forældre, der hed Rikke. Ej, jeg skulle ikke med at sige. Okay. Nå. Det pigeste, I har gjort. Har sex med BB på en tankstation. Det pigeste, jeg har gjort. Det var. Ej, stop af. Og det er til mig. Ej, det pinligste jeg har gjort, det var at knalde med Bjarne. Det var virkelig
Jeg var altså bange for det rå. Det er en dildo. Penetrer mig. Åh! Ja! Hvorfor virker den her ikke? Jeg tror, at vi er den ødelagt. Ja, det er det, der er der. Ja, for satan. Pittsburgh. Rik zone. Åh, det er bare godt. Blakker. Så var det. Det lindrer de nye. Næste. Det går lige i halsen. Se om også i går. Fint. Lækkerste fra 9. på... Ja, det er jo faktisk bare fra 9, siger jeg. Hvem synes du? Jeg skal lige sidde og overveje den lidt. Jeg tænker sådan lidt, måske Bjarne Jørgensen. Den lækkerste fra 9, det er fandme Dan. Ej. Oh. Ej, Dan, du er en flot fyr. Dan, du skal vide, du er dejlig. Du er en dejlig dreng. Du er en dejlig dreng, Dan. Vi elsker dig sgu. Vi elsker dig, Dan. Men den lækkerste fra 9, det er helt klart Bjarne Jørgensen. Det er fandme rigtigt. Men, han er bare en sexy ass. Men hvad med piger? Ja. Det er jo nok noget, der siger Karoline. Altså, fucking pejler! Det var en ultrafæl, det der. Mit, det vil nok sige, er du meget rart? Hey, hun går ikke i 9. klasse. Du kræft, hun svarer ærligt, og det er okay. Meget med den her lige nu. Ej, ja. Vi skal ikke være min fucking pejler. Lækreste for 8. klasse på vores skole. Nå, så mig. Okay. Okay. Den lækkeste for 8. klasse på min skole, ikke? Det er helt klart. Jasmin. Som der er jo min kæreste. Der er nøren. Ja, er nøren. Jeg skal have børn. Okay. Det er så spørgsmål for helvede. Nej, der. Nå. Lille Peter går en tur med sin fars klunk, og det er værd. Vi har sgu lige noget eksklusivt. Jeg henter lige noget stærkt. Oh fuck. Jo. Vi har også fået en challenge. Om at spise en teskefuld kanel. Ja. Det er faktisk meget seriøst. Med din mors ovl på. Kanelus. Er du klar, BP? Ja. Okay. Er du klar? 3, 2, 1. Paprika, man. Der er bonus, pp. Bonus, paprika. Og for mig, vi har her, min hantong med dette. Min smag slår ikke alt, eller hvad man siger fra. Min tunge, den er allerede død. Okay. 3. Oh my god. 3. 3. Oh my god. 2. Jolo. 1. Det er stærk. Det er fucking stærk. Ja. Høj, pæft mand.
Fuck det der. Vi er med. Vi er med. Jeg skal lære jer, hvordan man laver skøller!